Anna Marie Eriksen voksede op i den sønderjyske by Gram. Rie, som hun kaldes i det daglige, blev gravid som 18-årig i 1991 og fødte en dreng, som blev døbt Nicolas. Efter fødslen fik Rie en fødselspsykose, og i 1992 endte det med, at hun i sin psykose slog Nicolas ihjel og prøvede på at begå selvmord. Det er sådan lørdag det her, hvor det går galt, at jeg ringer til praktiserende læger om fredagen og siger, at jeg har sådan nogle hyggelige humørsvingninger. Og jeg siger, at det er typisk op til min menstruation, og hvad skal jeg gøre? Og så er det så sekretæren, jeg snakker med, og hun siger, at jeg kan komme på mandag. Og så vågner Nicolas og er ked af det, og han plejer ikke at vågne der ved toilettiden om aftenen. Og jeg har også søvnproblemer i den tid, så jeg er sådan oppe der ved toilettiden om natten. Så leger jeg mig sådan påvirket af det. Nå, men så ny situation, så er det måske nu, der skal ske et eller andet, tænker jeg. Så leger jeg mig rive med. Altså så lidt fat havde jeg omkring, hvad... Ja, altså... Det altså, så åben er jeg for ydre indtryk, at jeg bare lader mig tolker på, hvad... henter jeg en kniv ud i køkkenskuffen, og jeg tænker, vågner mine forældre, og vil jeg egentlig gerne, at de vågner? Og det er sådan en underlig dobbelthed, vil jeg egentlig gerne det, men de vågner ikke. Og jeg tænker, jeg kan bruge den der kniv til et eller andet, og jeg pakker Nicolas ind i sin flyverdragt, og jeg tager bare sådan selv tøj på uden over nattøj. Og så stiller jeg mig foran spejlet den sidste gang og tænker... Altså så ser jeg på mig, så er jeg sådan fuldstændig sådan flydende eller sådan diffus. Altså jeg kan slet ikke få fokus på, at altså. Og så flygter jeg ud af vinduet og vælter sådan nogle potteplanter. Og, altså det undrer mig også, hvorfor gik jeg ikke ud af døren eller. Men altså så løber jeg sådan hen med ham i armen og sådan. Fuldstændig sådan åndret bare, altså sker det her virkelig, det der er fuldstændig vildt, er det virkelig sådan, det skal være, og jeg lægger ham sådan ned undervejs, og han smiler faktisk til mig, og jeg undrer mig over, at det er sådan, det skal være, men så er det der med, at det er åbenbart sådan lidt en tvangstang, vi har fået, at det er den eneste mulighed nu, og nu skal jeg gøre det, altså, fordi... Det må så være det rette, eller det må så være den endelige beslutning. Og jeg vil gerne, at vi skal dø på samme måde, så jeg skærer mig i halsen og skærer ham i halsen. Og det lykkes ikke, og jeg skærer mig i håndledene, og jeg er nødt til at kvæle ham, for at det skal blive så nådigt som muligt. Selvom det har været ubehageligt og gjort ondt, og jeg har det enormt dårligt den dag i dag stadig over at tænke på, hvor ondt det må have gjort, og sådan. Men jeg siger, at du skal ikke være bange, og jeg elsker dig, og kysser ham på kinden, og det er sådan en mærkelig blanding, at man bagefter kan se, jamen det er da en fuldstændig afskyelig, ond, grusom handling, du har gjort. Men samtidig er der det der kærlighedselement i det, at jamen, jeg elsker dig, selvom jeg gør det her imod dig, og... Så går der noget tid, så det her blod, det størkner, og jeg kan ikke skære mig i halsen. Og så lykkes mig at tage livet af ham, og så opstår der en ny situation. Så flygter jeg hen over fodboldbanen tilbage igen og hen til en af mine forældres kollegaer. Altså, jeg ved virkelig ikke, hvorfor. Og banker på hos hende klokken 1 om natten. Og så... Vil hun køre mig på skadestuen? Hun spørger hele tiden, hvor er Nicolas? Og jeg kan huske, at jeg går ud og vasker min håndled i hendes håndvask. Og hele vejen ud, så spørger hun, hvor er Nicolas? Men jeg er bare fuldstændig tavs. Og det er sådan en underlig følelse af, at så har jeg gjort det. Altså tænk, nu er jeg faktisk kriminel. Altså tænk, at det var... Jeg tænker, at det er sådan, det er gået. Altså, det er jo ikke sådan planlagt. Altså. Og,
Og sådan en underlig ro omkring, at så har jeg ikke mere med faren at gøre, hvis man kan sige det. Altså så, ja. Fortæller du på skadestuen, hvad der er sket med Niklas? Ja, det gør jeg så. Ret hurtigt, og sygeplejersken siger, nej, du har vel ikke, altså, det har du vel ikke, da jeg siger, jeg har slået ham ihjel. Og jeg fortæller politiet, hvor han ligger, og de spørger sådan omkring omstændighederne med faren, hvordan det har været, og hvorfor, altså, hvorfor er det endt sådan her, og så får jeg syet håndledende, og så bliver jeg overført til psykiatrisk skade, eller afdeling, ja, i Haderslev. Jeg mindes at vågne op næste morgen og bare have det sådan fuldstændig mareridsagtigt. Er det virkelig dagsordenen, eller hvad sådan? Er det virkelig sådan virkeligheden ser ud? Altså, og så at den første læge kommer, det må så være en søndag, og jeg kan huske, at jeg siger, jeg synes, det ser så håbløst ud. Og så siger han, det kan han godt forstå. Og så kan jeg huske det der med, at sidenhen, altså jeg bliver overvåget, med risiko for at være suicidal stadigvæk. Og bliver fuld på, ja, overalt. Og da jeg på et tidspunkt, hvor jeg sådan, ja, skriger og græder og sådan. Og hvor der er et personale, der anbefaler mig at banke hænderne ned i puden. Altså få det bare ud, Rie. Få det ud. Og næsten lige da jeg vågner, er der en kvindelig plejer, der kommer ind og kysser mig på kinden. Altså helt usædvanligt, tænker jeg her bagefter, at det var et enestående sted. I stedet for at være sådan udadreagerende, og de ville også sådan se, om jeg stadigvæk havde noget psykotisk i mig, sådan, så trak jeg mig ind og blev trist. Men er du blevet fuldt bevidst om, hvad du har gjort på det tidspunkt? Jamen altså, jeg tænker sådan noget med, når solen skinner stadigvæk her dagen efter, det er godt nok underligt, og livet går bare videre. Jeg tror, det er nogle voldsomme minder, jeg har om natten forinden, men jeg kan ikke mindes, det er sådan, der er sådan nogle sådan flashbacks eller sådan nogle billeder, som sådan piler mig. Altså, jeg kan bare huske, at det er sådan mere konstaterende, at nå, men så har jeg ham ikke mere, og her sidder min mor og holder mig i hånden, men det var egentlig mig, der skulle holde mit barn i hånden. Og jeg begynder at skrive dagbog, og jeg skulle have været med dig, skriver jeg så. Og jeg ved jo godt, at han er fuldstændig uden skyld og fin og fuldstændig uden skyld. Altså, så jeg må jo allerede der have tænkt, at det var da bare helt uretfærdigt, at det var sådan, det skulle forløbe. Du er kun 18 år, og din kæreste er på det tidspunkt 16 år. Ja. Hvad er det, der sker omkring den tid der? Ja, men det er sådan en umoden periode for mig, hvor jeg ikke sådan rigtig har, hvad skal man sige, kender mig selv. Jeg er måske lidt bagud i forhold til mænd, og utrolig skrøbelig i gymnasiet omkring, når jeg skal holde oplæg, og sårbarhed generelt, som så bliver berørt af den her omstændighed, eller det der så sker, at jeg forelsker mig i en sådan lidt vild type. Og ligesom ikke har tænkt prævention inden og frem og tilbage. Vi bryder op og er sammen igen, og jeg er også sådan lidt, kalder man det løs på tråden, eller hvad hedder sådan noget. Altså hvis jeg kan huske, det er sådan noget med at kysse en eller anden ned ad en trappe til gymnasiefest, og så gå videre uden at indlede noget med ham. Altså sådan meget eksperimenterende. Altså det kan jeg da godt være
hvad skal man sige, fortrydende omkring, i forhold til, hvad det så kommer til at betyde for forholdet mellem faren og mig senere. Af og til overvejer du at få en abort? Ja, det gør jeg da. Altså, det beslutter vi os til, og sker der det uheldige, kan man sige, at brevet fra Haderslev sygehus, hvor tidspunktet for aborten står i, det havner hjemme hos mine forældre i Sønderjylland, i stedet for at blive leveret op hos mig på højskolen, hvor jeg går. Og det er simpelthen ikke, fordi mine forældre så ringer og spørger, er der noget i vejen eller et eller andet, men der er bare den der ting med, at nu ved de, at jeg skal et eller andet på Haderslev sygehus, og så synes jeg på et tidspunkt, jeg er nødt til at åbne mig omkring, at jeg er altså gravid. Og det er ligesom, om jeg får sådan en ekstra chance på en eller anden måde for at overveje det igen. Og jeg har også nogle tanker om, hvis jeg så får den abort, om så vores forhold går i stykker. Altså godt nok er det ikke et udelukkende lykkeligt forhold, men jeg har det der med, kan jeg så hen og miste min kæreste også ved at få en abort. Og så jeg får den der mulighed for at overveje det igen. Ja. Er det på det tidspunkt, du så beslutter dig for at gennemføre graviditeten? Altså det er sådan lidt dramatisk, sådan noget med, at jeg ringer til mine forældre en nat og fortæller ligesom det her med den graviditet. Og vores forældre, de mødes for første gang hjemme hos mine forældre, og der er sådan en snak om, at hvad der vil være det mest hensigtsmæssige nu, hvor vi er så unge. Han er kun 16 på det tidspunkt. Ja. Hvad mener hans forældre om situationen med at få et barn? Jamen altså der, hvor vi indkalder vores forældre til sådan et møde, eller hvor de så skulle mødes, så trækker moren mig ud i køkkenet og nævner, at om det nu ikke var det rigtige med den abort. Men så viser det sig, at da jeg så vælger at få barn, så næste gang jeg træffer hende og kommer ned, hvor de bor, så er hun bare overlykkelig for. Altså, så hun tænkte det igennem, og så er hun bare rigtig lykkelig for, at jeg gennemfører. Så, og støtter mig fuldt ud i det. Så, ja. Hvordan er tiden efter fødslen? Jamen, jeg flytter hjem til mine forældre. Jeg tror ikke, det var noget, vi sådan snakkede om, at ligesom på forhånd, at sådan skulle det være, men det var sådan det nemmeste, og det var fint at få aflastning af dem. Og jeg har godt nok haft lidt problematisk med min mor igennem tiden, men det var sådan, altså vi ser det egentlig tilbage på det, mine forældre og mig, som en god tid, fordi at der var sådan en plejen af det barn, altså jeg ved godt, jeg kunne ikke særlig knytte mig til ham, og jeg tog også væk fra ham og forsøgte at få ham bortadopteret, og følte mig ikke sådan rigtig tilpas i moderrollen, mildest talt, kan man sige. Så, men de elskede jo mit barn og plejede ham og passede ham, og for dem var han jo et kærligt, altså for dem var det jo et barnebarn, de havde deres første, og de havde jo reelle følelser for ham. For dem var han jo virkelig, kan man sige. Så måske er deres sorg i virkeligheden større. Her efterfølgende, der nævner de aldrig hans navn. Og når jeg kommer ind på det, så er det også svært. Og selvfølgelig, altså, måske er deres sorg større. Når du er inde på, at du aldrig er tilpas med moderrollen, og har det godt med det. Mm. Hvordan giver det så udtryk? Jamen, det er sådan noget med, det bliver sådan lidt mekanisk, sådan noget med, at jeg læser Halfdan Rasmussen digte op for ham om natten, ikke, hvis han vågner, og det ville han jo aldrig kunne forstå i den alder. Men det er sådan min måde at gøre et eller andet, der hører sig til i den rolle, og så skriver jeg også et sted, når jeg ammer ham. Det er som en pligt, som enhver anden. Altså ligesom at hænge vasketøj op eller sådan. Og min veninde, hun nævner sidenhen, at jeg sådan har holdt ham ret ude for mig. Altså sådan herude eller noget. Det bemærkede jeg ikke selv. Men
Men altså, han var sådan gennemsnitlig og trivedes fuldstændig, så sundhedsplejersken, hun så ingen faretegn hos ham. Og så kan man sige, jamen, så, altså, hvorfor var der ikke nogen, der reagerede, da jeg tog 3 dage til København og fik brystbetændelse og bare efterlod mit spædbarn derhjemme? Og hvorfor var der ikke nogen, der reagerede, da jeg ville have ham bortadopteret? Og, altså, der er sådan rimelig... Altså, det er jo nogle voldsomme tegn, kan man sige, alligevel. Det er det jo, på at der er noget galt. Hvem passede Nicolas, mens du var 2-3 dage til København? Jamen, det gjorde mine forældre. Og så ringede de faktisk til faren og hans familie, at de måtte komme og, eller at de kunne komme og se Nicolas. Og så fortæller det måske mig noget om mig, at jeg holdt faren fra at se sit barn, men det var faktisk sådan lidt op og ned, om jeg forsøgte at blive kærester med ham igen. Og altså, det var faktisk meget sådan, hvad kan man sige, ustabilt og utrygt. Altså, og det var i hvert fald ikke, det er i hvert fald ikke sådan, at faren var fraværende. Det var ikke ligesom hans valg at gå fra det eller noget som helst. Han havde kærlighed til sit barn og ville gerne se ham. Men så kom de så de dage og så Nicolas derhjemme eller hos mine forældre. Så ja. Der er ingen, der ser nogen faresignaler i den periode. Altså, der er jo det, at sundhedsplejersken efter hændelsen eller efter drabet siger, at jeg skulle jo have sagt noget. Plus, at hun så flytter fra byen faktisk bagefter, men det ved jeg ikke, om jeg har noget med det at gøre. Men, og jeg ved, at min mor har gået og sagt til min svigerinde på det tidspunkt, at at Rie har det så dårligt, og hvad skal jeg gøre, og undskyld. Og mine forældre finder jo så også den psykolog til mig. Det viser sig bare ikke at være, hvad skal man sige, den rette. Eller... Og når jeg har besøg af mine veninder, så ser de mig græde. Og altså, det er sådan kendt, at jeg har det ikke så godt. Men det er ligesom stadigvæk, som om jeg får lov at have sådan en indre verden. Altså, det var ligesom om dagen var opdelt i første halvdel af dagen var sådan praktisk, og jeg var sådan, og jeg var mor, og sådan var meget, hvad skal man sige, realistisk. Og så opstod der sådan en katastrofeverden hen på dagen, jeg ved ikke om det, ja, altså, det er også det der med, at jeg havde min helt egen verden. Det er også et af psykosens kendetegn, at man går sådan og laver sin helt egen virkelighed. Så, og det er desværre også det, der er ved psykosen, at man så tør gøre det helt vilde, eller hvad skal man sige. Hvad sker der i løbet af det i år? Jamen, jeg får mulighed for at gå til psykolog jævnligt. Jeg ved ikke, om det er en gang om ugen. Jeg kan ikke lige huske det, men han laver psykologtest på mig, og der bliver lavet en mentalundersøgelse i forhold til at dokumentere om eller at jeg har været utilregnelig i gerningsøjeblikket. Og det konkluderer lægen så, at det vejer, og så bliver jeg anbefalet en behandlingsdom. Og jeg er i retten et par gange
for at forklare mig, og, og så får jeg en behandlingsdom på ubestemt tid. Det var jo det, man kalder for en fødselspsykose. Ja. Men du får diagnoser senere hen. Ja, det gør jeg. Og hvad ender det op med? Jamen, det har som en både hedet skizoaffektiv og skizofreni og depression og mani. Den dag i dag ved jeg ikke lige, hvad jeg skal kalde det. Altså, det har været under nogle indlæggelser på Psykiatrisk Hospital i Aarhus, hvor det så også har været forskellige perioder, altså hvor at, jeg for eksempel har eksperimenteret med medicin og bare skibet den fra den ene dag til den anden et par sommer, hvor det er gået helt galt. Hvor så kommer ud og får sovet ud og får mad og restituerer sig og kommer på medicin igen. Det har jo så påvirket min psyke siden, altså at jeg så har været plaget af sindsledelse, men jeg har så heldigvis haft ret mange ressourcer, altså og muligheder for at udtrykke mig. Og givet mig lov til at skrive alt muligt, skrive hvad som helst i min dagbog, fordi altså jeg er nødt til at acceptere, at jeg har det sådan lige nu, og selvom der er noget grimt, der kommer ud af min blyant, så er jeg nødt til bare at anerkende, at det er der, hvor du er lige nu, og give det plads. Og det tror jeg faktisk har hjulpet mig en del, altså, selvom jeg bagefter er skamfuld over noget af det skrevne, og fortryder det og sådan nogle ting, og så har det haft en plads, og ja. Hvordan vil du beskrive dit liv i dag? Jamen, jeg er kunstner, og altså, jeg er godt nok førtidspensionist, og så er jeg kirkesanger, og altså, jeg har ressourcer. Jeg er ikke sådan fuldstændig invalideret af jeg er ikke invalideret af min sindslidelse. Jeg er tyngden af den, og den viser sig i mere eller mindre grad. For eksempel har jeg en træthedsgrænse. Altså, jeg har brug for at ligge nærmest hver dag en time om eftermiddagen. Rie, det billede der, det er et af dem, der betyder mest for dig. Fortæl lidt om det. Ja, men jeg ved, det er noget, der har bare sådan vildt ud. Altså, hvor man kan sige, at farven er måske sådan lidt skinger i det, eller sådan unaturligt, og det kan også hen, at jeg har malet det i kunstigt lys om aftenen, for eksempel. Og jeg ved, at jeg har tænkt sådan på himmel, hav og alt dets kræfter. Altså sådan, man kan også se i strøgene, der virkelig er liv i det. Og måske sådan en horisontlinje hernede, og så himmel herover. Og jeg synes bare sådan kombinationen af ja, farver og strøg, og jeg synes også, der er liv i det, og jeg ved, det var sådan noget af det mest optimale, jeg kunne opnå på det tidspunkt i de uger der. Jeg synes, det er rigtig vellykket, altså sådan, og jeg kan ikke male sådan igen. Hvad udtrykker det? Jamen sådan, altså, det er sådan en måde at formidle de der kaotiske kræfter, jeg sådan gik med i nogle strøg, der sådan er levende, og ja, altså et levende strøg, eller den levende ånd, eller hvad man skal sige, altså det står ikke stille, altså det vibrerer, og ja. Hvornår lavede du det med eller andet? Ja, der står sidst i september 93. Så det er et det er sådan henad hele år efter. Ja. Vil du nogensinde skulle lade med det? Nej, nu vil jeg være ude i opmagasineringsrummet og tage det hjem, fordi at der står faktisk mange værdifulde ting bare sådan gemt væk. Men så sagde jeg til min kæreste, det her, det holder jeg faktisk rigtig meget af, og så nu har vi hængt det op her i lejligheden.
Så... Er det svært for dig at sige farvel til et maleri? Altså ikke sådan som årene gik, og jeg betragtede det som mere et fag og et håndværk, så var det ikke så svært, men jeg... Altså der er jo billeder fra Haderslev, som simpelthen som bare skal beskyttes og stå det bedst mulige sted. Altså jeg er lige fra, du ved, sådan øm over at skulle udstille dem, fordi hvad kunne der så ikke ske? Og du ved, så det er sådan helt øm over for, at... Ja. Altså virkelig sådan kærlighed til, hvad der kom ud af det. Hvad føler du, når du maler? Jeg føler, at jeg skal komponere en eller anden ting, der kan gå op i noget til sidst. Altså, det kan sådan samle sig, eller det kan... Altså, det er sådan lidt et puslespil, eller... det er... Jamen, det er lidt svært, fordi dengang, det var sådan meget, altså sådan levende og det kan også være voldsomt, sådan skrætten ned over lærret, og man skal også huske på, at selvom man laver et mørkt billede, så er man ikke nødvendigvis depressiv. Altså, jeg tænker, det at formidle noget, og så... Altså, det tjener et eller andet formål. Mange sindslidende har brug for hjælp til at dyrke deres fritidsinteresse. Bliv frivillig følgeven og hjælp et andet menneske med at skabe netværk og positive oplevelser.